lidt, vent lidt, vent lidt. Og så skal vi ikke have fingrene ind mellem saksen, det er nemlig en rigtig god idé. Og væk med fingrene, så stille og roligt, så tæller jeg ned for 3, 2, 1, og så siger jeg, nu er I klar. 3, 2, 1, nu. Og byparken er hermed åben.